Der var engang et hus, men ikke et helt almindeligt hus. Det stod så stolt og rødt i en have med et flag. Da Rose så det hus mellem skov og bølger og sprus, blev nye idéer født, hun bankede på for en hjertesag. For Rose så et hjem, men ikke et for dem, der glider gennem livet som en leg. For de har huset selv, så det var vores held, at Rosemarie blev til bolighaj. Der er kaffe på kanden, hej, og plads til hinanden, hej. Hvis du lover, du er som du er, så hører du til lige her. Inde bag hver dør er en sjæl, et liv, en vej, en pose blandet bolsjer, et struktureret, spontant sammenspil. Her kan man være sammen, eller man kan trække sig. Vi ændrer horisonter, mens vi pusler og danser, som vi vil. For Rose er et hjem, men ikke et for dem, der glider gennem livet som en leg. Har ingen overflod, men ægte hjerteblod, og kommer du forbi, så siger vi hej. Der er kaffe på kanden, hej, og plads til hinanden, hej. Hvis du lover, du er som du er, så hører du til lige her. Og alt går op og ned, personalet de går med, giver kram og fredagskage og taler med om sårbarhed og savn. Vi kører ud, vi skal afsted i eventyrlig rastløshed. Og har du fødselsdag, står menu og dagen i dit navn. Rose er et hjem, men ikke et for dem, der glider gennem livet som en leg. Vi har en rytme her, og selv hvis nu det sker, at ingen lige magter at sige hej, så er der kaffe på kanden, hej.